Jeg kommer her rigtig, rigtig tit, og det skal jeg lige vende tilbage til kort om lidt. Jeg har aldrig set lokalen, når man kommer ind ad døren her, på den her måde. Der plejer jo at være stole og konferencer og mennesker, der er i arbejde på en helt anden måde. Og det er jo helt utroligt at opleve rummet med alle de farver, når man lige går ind ad døren. Det glæder mig til at komme rundt og se lige om lidt. Det her unikke sted, det rummer så mange potentialer og så mange perspektiver. Og lige præcis i dag er I jo med til at vise nogle af perspektiverne. Og min begejstring for stat, det skulle helst smitte af på alle jer, der er her i dag, og kan se, at det her hus, jamen det må vi jo både værne om og holde af og udvikle på. Og det håber jeg, at borgerne i Horsens Kommune vil være med til. Karen Marie Frislund, hvad bringer dig til Horsens? Det gør en invitation fra Rotary om at udstille her i fængslet. Jeg har været med flere gange før, og jeg synes, efter det er flyttet her til fængslet, synes jeg, at der er kommet mange flere besøgende, og jeg synes, det er et godt arrangement at støtte. Det går til et godt formål, og der udstiller rigtig mange andre dygtige kunstnere. Får du solgt noget ved sådan nogle lejligheder? Ja, jeg plejer også at få solgt noget, men man ved jo aldrig. Men nogle gange, der er mange, der også tager ens visitkort, og så kan man få forespørgsel senere hen, om man vil komme og udstille i kunstforeninger og sådan noget. Der kommer også tit kunstforeninger og besøger sådan en masse, fordi vi er mange, der udstiller. Hvad er det for nogle materialer, du arbejder i? Jamen, jeg arbejder jo i bly, plastik, gummi, gamle tekstiler. Jeg har fundet det der materiale i Spanien i en jordbunke og skyllet det i havet og lavet et tæppe ud af det. Og de her ting med lys herovre, det er lavet af gamle bølgetagplader og gamle tekstiler, jeg finder, som er godt slidt og brugt og jordslået osv. Og folk vil godt have noget, der er lidt anderledes. Ja, der er tit mange, der kommenterer, at det er anderledes, og det kan de godt lide. Sådan. Ja. Det er Vester Rotary i Horsens, der er arrangør, ikke sandt? Jo, det er det. Vester Horsens Rotary Klub, ja. Og hvad vil I med sådan noget som det her? Jamen altså, vi betegner jo egentlig vores kunstmesse her som flagskib for klubben, fordi at der kommer rigtig mange mennesker og besøger den her kunstudstilling. Og meningen, formål med det hele, det er at samle penge ind til humanitære formål. Og i år, der går pengene blandt andet til hospice i Brædstrup, det nye hospice, Gudenå Hospice, som det hedder. Hvor meget regner I med at samle ind? Ja, men der har været de 5 år, vi har haft det, der har vi haft et overskud på messen mellem 40.000 og 70.000 kroner. Og i den gode ende, så er vi jo op omkring de 60.000-70.000. Hanne Markusen, hvad bringer dig her? Det bringer blandt andet min søster udstiller, og så er jeg meget interesseret i at komme ud og se lidt kultur. Lidt kulturelt. Er det første gang, du er? Ja, det er det. Har du kigget lidt rundt? Nej, jeg har ikke nået det endnu. Men det glæder du dig til. Ja, det gør jeg da. Helt sikkert. Helt sikkert, det ser meget inspirerende ud her. Ja. Hvor kommer du fra, Henriette Lorentz? Jeg kommer ned fra Rudkøbing på Langeland. Og hvorfor kommer du så til Horsens? Fordi jeg blev inviteret med til udstillingen, og det er jeg jo selvfølgelig rigtig glad for. Er det første gang, du er med? Ja, det er det. Du arbejder med forskellige materialer. Hvad arbejder du med? Jeg arbejder primært med at male billeder, men jeg laver også store skulpturer i fiberbeton, som er en formmørtel, der er iblandet små glasfiberstykker. Er det så noget, du får støbt af andre? Nej, det bygger jeg selv op hele vejen fra bunden.
Det vil sige, at det, der ligner keramiske ting, det er i virkeligheden fiberbeton. Det er det, fordi slidstyrken er meget større, og det kan tåle at stå ude. Det kan faktisk tåle helt ned til minus 40 graders frost. Så det er noget, jeg primært bruger til store skulpturopgaver. Deltager du i mange kunstarrangementer, ligesom det her? Nej, faktisk yderst sjældent. Jeg udstiller masser af forskellige steder, og det næste sted, jeg skal udstille, er faktisk i Hamburg. Ja. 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 Ja.